Så har jeg lige sat den første rigtige vanding i gang med havevanderen. Og se der. Luksaligvis så kommer der vand ud. Jeg har haft lidt problemer med radiolink herude fra ned til huset. Vi se, hvad der sker på skærmen nu. Så er der lidt pakketab ind imellem, men ellers så længe der kommer pakker igennem, så går det ret godt i hvert fald. Der er cirka 200 meter om til maskinhuset herfra, hvor vandhanen står. Og det er så ikke helt line of sight heller ikke, så det er vel okay, at der kommer data igennem overhovedet.